Så her i den omvendte verden, hvor staten og landets efterretningstjeneste PET altid finder på nye måder at udsætte mig, Stephen Bell, for social og politisk forfølgelse, som påskud og indgangsvinkel for staten og dennes myndigheder til at styre og micromanage hele befolkningen i en større og større grad, har man nu igen fra statens side fundet på flere vilkårlige lege og tiltag, der skal medføre, at jeg personligt i befolkningens øjne skal findes skyldigt i alle de strafferetsforbrydelser og ekstraordinære påstande, som staten hele tiden i deres propagandakampagner anklager og påstår om og imod mig, over for hele den danske befolkning med videre. Her er nogle af de Orwellian tiltag og lege, som staten er i færd med at implementere. Bare det, nogen fra befolkningen gengiver for statens propaganda-historisk linjer over for hinanden, hvilket ofte forekommer på Danmarks Radio P3, skal nu have den betydning, at jeg personligt som følger andres gengivelser af statens fabrikerede og udsendte historier og virtuelle filmfabrikationer, til trods for, at jeg intet har med noget af det at gøre, og 90% af tiden er jeg endda fuldstændig uvis heromkring. Svarer jeg på nogle af de spørgsmål, som staten tilskynder folk til at stille mig, typisk omkring de varer, jeg har til salg i min lille forretning One Stop Engine Shop, for eksempel hvor hurtigt en scooter og eller motor kan køre, eller om en motor passer på et stel fra 2004 osv., så er alle disse svar her omkring ifølge PET's vilkårlige leje og tiltag synonym med, at jeg så skulle have tilkendegivet, at jeg er skyldig i de strafferetsforbrydelser og ekstraordinære påstande, som staten lancerer til al offentligheden udenom retssystemet. Selv noget så banalt som at mødes på et bestemt tidspunkt er blevet synonym med en tilståelseserklæring. Hver gang jeg ser det her nonsens, forsøger jeg altid at imødegå folks indoktrinerede overbevisninger. For der er ikke noget, jeg hellere vil, end at staten, altså anklagemyndigheden, endelig sigter mig for et eller andet, som de år i et årtier har skyldiggjort mig for i al offentligheden. Problemet er bare, at det, der har hidtil aldrig sket, alene af den grund, at staten fra dag et af, altså tilbage, helt tilbage i tidligt i 2009, har skyldiggjort mig frem til nu, med den hensigt at bruge disse falske anklager som retfærdiggørelse for den behandling, de udsætter mig for i al offentligheden. Hvilket også er den altomfattende situation, som staten til lige anvender som påskud og indgangsvinkel til at styre og micromanage hele befolkningen. Alt dette kan henføres til Danmarks aktive deltagelse i det globale social engineering og efterretningsprogram, AKA-programmet, som Danmark, USA og Storbritannien lancerer på et globalt plan. Det er netop for disse årsager skyld, at staten og dennes myndigheder, og ikke mindst de nationale medier, såsom Danmarks Radio og TV2, også er fuldstændig besat med at hjælpe PET med at skyldige og latterliggøre mig, Stephen Bell, til hele offentligheden, hele tiden. Da staten overhovedet ikke kan tolerere, at befolkningen får muligheder for at danne deres egne konklusioner ud fra, hvad jeg personligt siger og gør i virkeligheden. Da dette selvsagt vil medføre, at befolkningen ikke har de overbevisninger, som staten meget ihærdigt indoktrinerer befolkningen med, i form af de her næsten endeløse udsendte propaganda og psyops, som staten massepropaganderer, og som gengives dagen lang af blandt andet Danmarks Radio P3 blandt mange andre. Og alt dette foregår kontinuerligt, imens staten samtidig forbyder befolkningen fra at have organiske interaktioner og samtaler med mig, uanset hvor banale disse måtte være. Disse restriktioner og andre har staten og PET håndhævet med en jernhånd i over et årtier, til trods for at disse handlinger åbenbart strider med alle vores rettigheder og friheder i et såkaldt demokratisk retssamfund. Den danske stat og dennes myndigheder er generelt blevet meget drakonisk, men i forhold til mig, Stephen Bell, programmet og corona, er staten åbenbart diktatorisk, hvilket den er i en stigende grad, og jeg ser ikke, at der er nogen ende på denne ny totalitarisme, som efterhånden har godt fat i det danske samfund. Herfor kan jeg roligt forberede mig på, at staten og PET fortsætter med at skyldiggøre mig for strafferetsforbrydelser hele vejen frem til den kommende justitsmord, som bliver udført på mig, Stephen Bell, i den nærmeste fremtid. Ligesom jeg også kan forvente, at PET fortsat vil blive ved med at tilskynde udvalgte personer fra befolkningen, og især teenagere, til at sabotere mine salgsannoncer på Facebook og DBA.
ligesom PET også fortsat vil forbyde størstedelen af alle mine potentielle kunder fra at må købe mine varer. PET vil også fremadrettet forsøge at presse mine leverandører til at stoppe med at sælge til mig, ligesom de heller ikke har opgivet at få mig udsat af min nuværende bolig. Alle de ulovlige aktive foranstaltninger og tiltag, som jeg har snakket om i denne video, er alt sammen noget, folket har kunnet bevidne over en lang periode, hvilket alt sammen er med til at bevise, hvordan vores såkaldte demokratiske retssamfund er under fuld udvikling til at blive noget helt, helt andet, som er i ingen af vores interesser, da befolkningen og individet i den nærmeste fremtid ingen effektive rettigheder og friheder vil have tilbage.